Men hvem har dog lavet det her lortespil? Nå, det er mig selv. Pis. Jamen, velkommen til den her uges funny haha time. Funny haha time. I den her uge, der gad jeg ikke rigtig at kigge på så mange memes den her gang. Så derfor så tænker jeg, at vi skal lave noget kreativt. Vi skal lave noget andet. Vi skal nemlig lave et spil. Og så sidder du der og tænker, jamen, Funtak er slet ikke klog nok til at lave et spil. Og hvad så? Det kan da godt være. Det kan da godt være, jeg er det. Men ved, i det mindste, så kan vi i hvert fald prøve. Jeg tænker, at det kunne være virkelig, virkelig sjovt. Men når man så skal lave et spil, jamen så skal man jo først have en idé. Og det har jeg ikke. Jeg tror, at den her gang, så vil vi gerne lave et 3D-spil, men 2D. Så kameraet er fast, men alle objekterne, som kører i spillet, det er 3D. Og hvis du ikke helt er med på, hvad jeg siger, så lad mig prøve at illustrere det for jer. Så vi har en bjælke her, som vores player står på. Vi er simpelthen den her boks her. Det er vores player, og så kommer der nogle cirkler ned fra himlen, som ikke må ramme den her bjælke her. Og så skal vores player prøve enten at gribe den, eller så skal vi lave sådan et skydemekanisme her, løjse, så den her boks simpelthen kan skyde de her cirkler. Ærligt, jeg ved ikke, om jeg kommer til at kunne lave det her, men jeg tænker, vi kan i det mindste prøve. Så frem med kaffen, og så ind på kontoret. Så det første, vi simpelthen skal gøre her, det er at åbne Unity. Vi laver en ny. Hvad for navn skal vores spil overhovedet hedde? Ja, jeg tror simpelthen bare, den kommer til at hedde Box Shooter. Okay, det her det kommer til at blive svært. Med fuglen er det første, som man egentlig laver her. Jeg kan godt tage en plane. Så, nu har vi en plane. Hvordan ser det ud? Det kan man slet ikke se. Ja, der var den. Okay. Create cube. Her har vi vores player. Okay, fantastisk. Så hvis vi lige prøver at gøre sådan her, så burde den lande på... Ja, det gør den også. Vores spil er done. Så det, jeg tænker nu, det er, at vi selvfølgelig skal... Vi skal lige få nogle controls på plads. Okay, så lige nu, der har vi simpelthen de første par controls nede. Vi har højre, som kan gøre sådan der, og så har vi venstre, som kan gøre sådan der. Problemet er bare, at nu når den bokser rundt, ikke? Prøv at se her, så, fordi den har så mange kanter, ikke? Så kan man faktisk godt få den til at køre ud over mappet på et tidspunkt. Se, nu kommer den faktisk hen til os, hvilket ikke er så godt, og den kan flyve i luften, og... Men vi har i hvert fald noget movement, der sker noget, når jeg trykker, ikke? Okay, så nu har jeg fikset det her med, at den er rullet. Så nu der kan vi køre den ene vej, og vi kan køre den anden vej. Det går bare lidt langsomt. Jeg sad og legede med noget kameraværk, prøv at se her, så har vi den her. Ja, verdens dårligste... kamera, så følger den. Okay, så jeg prøver nu lige at lave den der mekanik, så man kan skyde med vores lille fyr her. Så lige nu, vi kan gå til venstre, vi kan højre, og så prøver jeg sådan at lave, hvis man så klikkede, så vil den instantiate i en cylinder, som skød opad. Men det her sker. Jeg ved ikke engang, hvad den laver, altså... Hvad er det, jeg har lavet? Nu, når jeg klikker, så skyder vi en cylinder. Bang, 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 bang. Så nu har vi simpelthen også fået lavet en enemy. Og den ser simpelthen sådan her ud. Så der, bum, bum, nej, bum, bum, oh. Så nu har vi fået et spawn-system, men... Men se sådan der, så den spawner, og så skal man bare... Ja, jeg har ikke sagt, der ikke er box i, men det er der. Og så skal vi selvfølgelig lave et eller andet sådan, så når vi rammer det her plane hernede, så får vi minuspoint. Så det begynder at ligne mere og mere et spil. skal vi se, jeg har lavet en score. Se nu, når vi rammer, så får vi et point. Bum bum. Og så kan vi lige prøve at lade den ramme jorden, så tager den 2 point fra. Det er måske lidt kedeligt at se på hele processen, derfor så har jeg sprunget lidt frem i tiden, og jeg har fået tilføjet noget lys, et rum, som man kan spille i, så har jeg fået lavet noget main menu, og så tror jeg bare, at vi skal prøve at lave noget gameplay af det. Så er vi simpelthen klar til the big reveal, så vi har simpelthen en, jeg lavede en hurtig menu, det er play, options og quit. Lad os bare klikke på play, og så lad os gå i gang med at spille. Så her der har vi simpelthen spillet. Og jeg er allerede minus 1 med score, men jeg har jo lavet lidt om på det. Så nu er det lidt pænere, og der er noget musik inde. Og nogle lydeffekter. Og det er faktisk ret svært at komme over 50 point. Så jeg tænker, at vi lige laver noget gameplay. Noget exciting gameplay. Det er det bedste spil nogensinde, okay? Køb det for kun 53 millioner kroner. Men så får du så også en autograf med. Ellers så kan den koste... Ej, det var dårligt ramt. Og jeg har også lavet sådan, at man kan bare trykke på space. Det vil jeg faktisk hellere gøre. Ej, lort. Okay. Så jeg har lavet sådan noget, hvor det bliver sværere, jo længere tid der går.
Så det er også derfor, det er svært, når vi kommer op på de der 50 der, ikke? Så prøv at se, så bliver det svært. Så der skulle gerne, sådan, det skulle gerne gå hurtigere med at spore om de her ting. Og så er det meget sådan psykedelisk. Meget sådan afslappende. Lidt en irriterende skudlyd, når jeg nu tænker over det. Og så er der også en lyd, når den rammer jorden. Sådan der. Du siger den. Åh, 2 med 1! Combo! Det kunne man også godt lave. Lige sætte noget combo ind, så hvis man rammer 2 med 1, så får man sådan en point-multiplier. Ups, det kunne faktisk være... Åh nej, se, nu begynder det at blive svært. Så nu, der skal vi trykke. Haha, prøv at se. Man kan bare snyde totalt. Og så bare lige... Ej, ikke engang noget snyde, og så... Ej, det er ikke at snyde, det er bare at mash base her. Prøv at se, hvor hurtigt det går. Dammit. Prøv at se, hvor hurtigt det går nu. No! Jeg er kommet på 36 point. Altså, jeg kom op på 50 point før. Nej, hvor er jeg dårlig. Jeg kan ikke engang klare mit eget spil. Men hvem har dog lavet det her lortespil? Nå, det er mig selv. Pis. Men det var simpelthen det. Hvis du kunne lide den her video, må du meget gerne smide et kæmpe fedt like. Jeg ved ikke, om den var kedelig, eller om den var sjov. Men jeg håber i hvert fald, du kunne lide den. Og husk at subscribe på kanalen, hvis du vil se flere mærkelige videoer. Men der er simpelthen ikke andet at gøre, end at sige tusind tak, fordi du har set med. Må du have en fantastisk dag. Håber vi ses. Hej hej.